65 og 8. Nu skal vi have en high five. Så er det tid til en lille smule nyheder og en video, som jeg har fået foreslået at lave rigtig, rigtig mange gange. Det er sådan, at fra i dag, når I får videoen, det er ikke sket endnu i spillet, hvis jeg lige tager spillet op nu. Men det, der er sket, det er, at her fra den 1. maj kl. 22 om aftenen, det var i går for jer, men det er jo så i aften for mig nu, der vil den her Moltres i den kasse hernede, den vil simpelthen blive byttet ud til en Zapdos i stedet for. Vi har en nyhed inde på deres Facebook-side, kommer op der, hvor de har et pænt billede af Professor Willow og Zapdos, og så fortæller de, og det fortalte de faktisk allerede sidste uge, men det var efter, jeg havde lavet min Pokémon-video. Det er så fantastisk nogle gange, når jeg laver min video, og så inden jeg når at lave den helt færdig og smide den ud og sådan nogle ting, så kommer der en nyhed bagefter. Nå, men der kom det ud her og sagde, at nu skal vi gøre os klar til, at Field Research, der kommer nogle nye opgaver her den 1. maj. Og 1. maj, det er jo USA's tid, og så bliver det lidt senere for vores tid. Så det er først kl. 22 om aftenen, at nogle opdateringer og nyheder og ændringer og sådan nogle ting i spillet kommer ud for os. Så I får den. Vi får den sandsynligvis først den 2. maj, fordi de fleste af os, de er gået seng. Eller i hvert fald ikke spiller Pokémon efter kl. 22. Men det var bare lige en lille opdatering at fortælle at vi kan altså få Zapdos i vores kasse nu. Og jeg lavede også lige en opdatering i går for jer. Jeg gjorde det for en halv time siden for mig selv på min Facebook-side og lige fortalte det, at hvis der var nogen af jer, der var lige ved at være klar med den her. Det her stempel her, så skulle I lige vente med at gøre det til efter kl. 22, hvis I hellere vil have en Zapdos. Nå, men udover det, så det jeg faktisk skulle lave i den video her, og det som der er blevet foreslået rigtig mange gange, det er at jeg lige tager et kig på min Pokédex og nogle af de Pokémoner, som jeg har, og måske snakker en lille smule om dem, fordi at det passer mig rigtig godt at gøre det lige nu, fordi at som jeg har sagt alt for mange gange i nogle af mine videoer, så har jeg ikke haft så meget tid til at spille på det seneste. Jeg har faktisk haft masser af tid, men jeg har ikke taget ud og spillet. Jeg har spillet en masse Save the World i stedet for. Men det har jeg ikke været rigtig ved at spille Pokémon Go. Men så er det et rigtig godt tidspunkt at lige tage et kig på mine Pokémoner. Men jeg tror lige, vi tager lige Pokédexen først, fordi nu er det der blev skrevet flest gange. Jeg skal kigge på min Pokédex, og den ser ud lige nu, at jeg har fanget 346 ud af 355 set. Og jeg er faktisk overhovedet ikke i nærheden af at have alle Pokémoner i generation 3. Men jeg har alle Pokémoner, eller vel at mærke alle Pokémoner, jeg kan få i Danmark i generation 1 og 2. Så I kan selvfølgelig se den dernede af, og altså, jeg tror ikke, vi skal snakke så meget om generation 1, dem kender I jo efterhånden alle sammen. Men der er selvfølgelig nogle af dem, jeg ikke har, og så nogle af dem, jeg har, som jeg måske ikke burde have haft. Kangaskhan, for den er jo kommet på tur til det event der. Der var også en Farfetch'd, som jeg er gået lidt glip af, hvor blev den af der. Der var Farfetch'd der også kom på en tur. Men ellers så har jeg jo selvfølgelig Tauros der, som jeg af gode grund ikke rigtig kan få fat i, medmindre den kommer til Europa, Danmark mere specifikt, eller jeg tager en tur til USA. Så, men det var generation 1. Og så generation 2, der har jeg også alle dem, som jeg kan få. Der mangler en Heracross der, det er jo fra er det Nordamerika eller Sydamerika? Nej, det er Sydamerika selvfølgelig. Nordamerika, det er Tauros. Sydamerika, der kommer Heracross fra, den her. Og så er der Corsola, som er nede ved alle de her koralrev og sådan nogle ting. Du kan få mange steder i verden, men jeg har ikke været så langt nede på jordkloden, at det har været nærmere koralrev. Og så er der en Smeagol der, 235, den der sjov abe med malerpenslen. Og så Celebi, som jeg håber bliver den næste mythical Pokémon. Så generation 1 og 2, der har jeg faktisk fået alle dem, jeg kan få indtil videre. Og så er der generation 3, der har jeg nogle huller. Og den Sceptile der, efter Growlithe, den er lige ved at have råd til. Nuzleaf udvikling, den har jeg vist råd til. Slakoth kan jeg tage en gang, men jeg er langt væk fra Slaking. Så ligger der nogle af de der Ninkarda og hvad hedder det, Sheninja og hvad sådan hedder den anden? Ninjask tror jeg den hedder. Men den er lige gemt lidt med, fordi den er lidt speciel. Der er en af de udviklinger der, som vi skal have noget nyt i spillet før at virke ordentligt, fordi den har kun et liv. Og det fungerer jo ikke så godt i angreb eller center. Men der er så det twist, at den kan kun tage skade fra et super effektivt angreb. Nå, det er alt for lang tid om det. Så er der lige en 298,
Den kan jeg ikke huske, hvad søren er 298 for 9. Nå, der er nogle Pokémoner, som jeg ikke helt kan huske fuldstændig, men min Pokédex er overhovedet ikke fyldt op. Altså, der er sikkert nogle af jer, der har flere generation 3 Pokémoner, end jeg har. I kan se oppe i toppen, jeg har 100 generation 3 Pokémoner. Jeg kan godt udvikle Kaktusen, jeg kan også udvikle Trapinch en gang, så hvad vi på 4 Pokémoner mere, jeg kunne have. Jeg er lige ved at kunne lave Krabben, hvis ikke jeg faktisk kan. Måske kan jeg lave 5 mere. Hvad har vi? Jeg kan udvikle Bagger en gang. Det er 6 mere. Så 106 Pokémoner kan jeg teknisk set komme op på i min Pokédex. Abeldum kan jeg også tage en gang. 107. 107 kan jeg komme op på, hvis jeg udvikler det hele, jeg er klar lige nu. Men det gemmer jeg til noget, like, double XP på et eller andet tidspunkt. Nå, det var min Pokédex. Og jeg tænkte, at vi kan ikke nå at snakke om alle mine Pokémoner i den video her. Så nu prøver jeg at lave en video her, hvor jeg sidder og snakker lidt om mine Pokémoner. Og så må vi se, hvor lang tid det tager, og hvor meget jeg kan nå på sådan et 10 minutter kvarter, hvilket sikkert er deromkring, der er tilbage i videoen, hvis jeg gerne vil holde den sådan omkring de 20 minutter. Og så må vi se, om vi skal kigge på det en gang til på et senere tidspunkt, hvis det her er en form for video, I faktisk godt kan lide, hvor jeg sidder og gennemgår lidt mine Pokémoner. Nå, vi har noget Bulbasaur, hvor jeg har gemt på stykker, der er gode. Vi har nogle shiny Bulbasaur selvfølgelig fra Community Day. Vi har en del Venusaur. Vi har også fjernet nogle af dem, men jeg har beholdt dem, der er sådan mest spændende. Jeg har nogle Frenzy Plant, det er FP, det står for. Frenzy Plant i forbindelse med Community Day. Så har jeg en 91 Ivysaur, som jeg glemte at udvikle til Community Day, det skulle jeg gjort. Og så har jeg en 91 Venusaur, lige gemt. Så har vi noget Charmeleon, som jeg har ikke glemt at lave navn op på, men ja, jeg skal jo udvikle den på et tidspunkt. Det gemmer vi til Community Day, så skal den have en Charizard. Og så er vi på Charizards liggende. Den ene af dem, som vi blev level 40 på, Ding level 40, det var den vi udviklede for at blive level 40. Vi har noget Legacy, det er et angreb, den ikke kan få mere. Vi har nogle 90 plusser, jeg ikke rigtig har kunne få mig selv til at slette, fordi jeg kan rigtig godt lide Charizard. Hvor min kasket henne? Jesper. Og der. Så. Jeg kan rigtig godt lide Charizard, så jeg har lidt svært ved at slette Charizards. Jeg tror ikke, jeg har slettet nogen endnu. Så er der lidt Wartortle og noget Blastoise, hvor den ene af dem, den har jeg faktisk fanget i Slovenien, da jeg var på ferie dernede. Der Pokémon var sådan rimelig nyt. Den er fanget i Ljubljana, som er hovedstaden i Slovenien. I kan se hernede i bunden. Så den er lidt speciel, så den bliver ikke rigtig slettet foreløbig. Så har vi noget Butterfree, jeg har lige gemt lidt Weedle, jeg har gemt nogle af de gode, som vi kan se, sådan noget 96-98 Legacy, hvis den har noget angreb, den ikke kan få mere. En masse. Pidgeot, 98-96%. En 100% Rattata, som jeg faktisk fik for nylig derude efter Ditto. Ja, det er jo ikke så spændende dem her. En Ekans i 93, jeg skal udvikle på et tidspunkt. En masse Pikachus, en der er cirka 90, nogle jeg har gemt med noget hat på. En fra Åben Rå, der var okay, nogle shinies, nytårshat, Ash Ketchum hatten, den har jeg så ikke nogen af desværre, julehat, det hedder Nissehu Jesper, Halloween, den er en Halloween heksehat, en der, flere af dem, flere shinies, så har jeg også en 2% Pikachu, jeg synes det var lidt sjovt at gemme, jeg har ikke fået 0% Pikachu nu, jeg tror ikke jeg har fået 0% Pokémon endnu, men jeg har været tæt på i hvert fald, nogle flere Pikachus dernede af. Jeg har selvfølgelig udviklet også nogle Raichu, så jeg har også en af hver slags Raichu. Jeg har en normal, så har jeg en shiny, så har jeg en med Nissehu, en med nytårshat, en med Halloween-hat og en med Ketchum-hatten der. Så har jeg også en laser, så har jeg også to Legacy, som der ikke har nogen angreb, den ikke kan få mere. Sandshrew, Sandslash, Nidoqueen, King, Gefairy, Ninetales, Oddish. Jeg har en perfekt Vileplume, som I kan se der. Der er nogle andre Pokémoner, den ser godt nok sjov ud, den der Parasect der nu, den er blevet lidt lysere end regnet med. Nå, jeg har en Legacy Paras der med Bug Bite, som den ikke kan få mere. Jeg ser altså virkelig fjollet med den her der. Hallo Jesper. Det bliver også lidt tungt at have på hovedet. Jeg har nogle Legacy Venomoth, Diglett, Doctrio, en Perfect Golduck, som der bare ligger der for at være sej, ikke fordi der er mere ved det. Jeg har nogle Arcanines, som jeg heller ikke rigtig kan få mig selv til at fjerne, fordi de er lidt specielle, eller de har været et eller andet specielt ved dem. Jeg har en 98 Poliwag, jeg har en 2%, jeg har opgraderet den, hedder Polisat, fordi den er sådan lidt ked af det, at den kun er 2%. Abra har jeg gemt nogle stykker af, eller Kazam har jeg også nogle høje af. Jeg har en 100% Machamp, nej for sådan. Den er jeg sikkert set mig bruge et par gange i videoer, men jeg filmer selvfølgelig ikke så mange kampe i center mere. Fordi det er sådan lidt det samme alt sammen lige nu. Der må godt snart komme noget nyt til gyms, så vi kan slås noget mere. Jeg har sådan en Legacy Machamp med Stone Edge. Det kan jeg ikke lære mere. Det kan ikke rigtig bruges til noget. Men jeg kan godt lide at gemme nogle af de her Pokémoner, som man ikke kan få mere. En Tentacool. Cruel.
jeg opgraderede, jeg fangede sådan en kugle, den hedder Puttgarden, fordi jeg fangede den på skibet, der var ned på vej til min til Hansa Park, som vi sikkert så i min 1500 sub special. Jeg ved ikke, om I så lige den der blive fanget, det kan jeg ikke huske. Så har han 100% Tentacruel, som jeg fangede ved, jeg vil ikke sige ved et uheld, men ved et tilfælde på vej ud efter en Labras fra fisketøjet af. En 100% Slowpoke, jeg klækkede under Safari-eventet faktisk, hvor jeg var ude efter noget Levitar. Jeg desværre missede 100% Levitar, men sådan er det jo en gang imellem. Golems, når jeg slet ikke snakket om. En god Golems, nogle har to, jeg har powered op, som jeg har brugt mod fuglene. En i åben rå der, som jeg også kunne power op, hvis jeg skal bruge Golem mod nogle fremtidige rigtig gode nogen. Den Slowbro, der er også blevet lyserød. Nå, nogle Magne. Hvad hedder det? Magnetron. Ja, Magnetron. To af dem Legacy, nogle angreb, ikke kan få mere. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad der er Legacy. Er det Discharge, der er Legacy? Jeg tror, det er Discharge, der er Legacy. Jeg kan ikke huske, om Spark er Legacy. Jeg kan ikke huske, hvilken en af dem der er. Der er en Spark på den der, så den er ikke Legacy. Okay, det er det Discharge, som den ikke lærer mere. Magnetron. Og så har jeg nogle gode liggende. 98, 98, 93, fordi den bliver spændende i generation 4, når den får en udvikling mere. Så har jeg en masse Farfetch liggende. Fordi jeg håber man på, man kan bytte på et tidspunkt. Jeg har nogle gode Doduo, nogle Dodrios, Dewgong, Grimer, Mok, Cloyster, så har jeg en 100% Cloyster, som jeg faktisk fangede i et raid, og det har jeg også optaget. Men det, jeg har ikke brugt din video nu. Men det skal nok blive spændende på et eller andet tidspunkt. Det er altid sjovt at fange noget 100%. Og så har vi noget Onyx, og så har vi en meget gul Hypno. Den er da sjov. Og også med noget Legacy. Jeg sprang fuldstændig Gengar over. Jeg har også nogle spændende Gengar. Prøv at se, jeg har en Gengar, jeg har fået ned i Hansa Park. Derfor den hedder Hansa P. Man kan se hernede, at den er fanget i Tyskland i noget Schickstoff Schleswig Holstein. I Tyskland. Fair nok, det lyder sjovt. Og så har jeg en dobbelt Legacy Gengar. Så jeg har faktisk en Shadowclaw Gengar. Jeg kunne give den en chance til at få Shadow Ball også, så jeg faktisk har den bedste Ghost type angriber. Men eftersom Dark Pulse også er Legacy, så synes jeg det er lidt fedt at have en dobbelt Legacy Pokémon. Nå, så har vi Kinglas, jeg har udviklet lidt af Voltorbs, Electrodes, jeg har udviklet lidt af. Jeg har selvfølgelig min Legacy hvad hedder det? Executor, som jeg ikke kan vise at den er Legacy lige nu, fordi den havde den har Confusion, som den ikke lærer mere. Og så den her nede har faktisk Zen Headbutt, som den heller ikke, lærer mere. Men de bruger så ekstra Sensory nu, som Psychic angreb. Men Confusion er altså en lille smule bedre til at smide ind i et center for eksempel, fordi det er lidt langsommere. Og det sker ikke noget problem med. Det er der ikke noget problem med at angribe det lige langsomt, når de står inde i et gym og skal forsvare. Jeg har nogle Hitmonchans, nogle Hitmonlees, nogle Ligitongs. Jeg er glad for at jeg har en 96 Ligitong, fordi den skal udvikles. Jeg mener også det er generation 4 at Ligitong får en udvikling. Nogle Koffings, en 100% Weezing, jeg faktisk har fanget ved mit træningscenter. Jeg tror faktisk, jeg fangede den, før jeg begyndte at lave YouTube. Det kan jeg selvfølgelig se her, ikke? Jo, lige præcis. 23. september 16, så det var før jeg lavede YouTube, lige præcis i Hårlev, som er mit. Det var mit træningscenter. Et par Rhyhorns, jeg lige skal rydde lidt op i. Men jeg skal ikke rydde alt for meget op, fordi at Rhydon her, som vi er perfect, den får også en udvikling i generation 4. Den bliver til Rhyperior, eller Rhyperior, det kan jeg ikke huske. Men det er tæt på. Den får en udvikling i generation 4. Jeg har et par Chansey's liggende, som jeg ikke kan få mig selv til at slette. Jeg har nogle Blizzies længere nede efter det er generation 2. Tangela, som også får en udvikling i generation 4. En masse Kangaskhan, fordi jeg stadig håber lidt på, at man kan bytte. Og så har jeg nogle, jeg kan hjælpe nogle andre med at få nogle Kangaskhan, hvis ikke lige de spillede der, hvor det var i i København. Nå, nogle opgraderede Goldeens, det vil sige Sea King, har en 100% Legacy Starmie, den udvikling. Det der Power Gem dernede, det mener det er Power Gem, den ikke kan lære mere. Der er nogle af de andre, der har Tackle, så kunne jeg afgøre det. Jeg mener det er Power Gem, den ikke lærer mere. Jeg kan ikke huske, om Tackle også er Legacy på den. Det er også lige meget. Der er på Mr. Mimes, så mange burde nok ikke gemme, men det gør jeg alligevel, fordi når man kan bytte på et tidspunkt, så kunne det jo være smart til nogle af dem, der ikke har Mr. Mime nu. Nå. Et par Scythers, de bedste af dem har jeg udviklet. Jynx gemmer jeg ikke så meget på. Jeg har en masse candy til dem. 600 candy. Ja. Electabuzz er lidt spændende, fordi den får også en udvikling i generation 4. Jeg har masser af candy til den. Det er ikke lige Electabuzz, jeg udvikler. Det er nogle af babyerne, det ligger noget, jeg skal udvikle. Det samme med Magma. Jeg har heller ikke nogen fantastiske Magma, men jeg har okay med candy til dem og klar til generation 4. Jeg har nogle Pinsir. Og nogle af dem er også Legacy. Som vi kan se her, de har nogle Fighting-type angreb. Jeg kan ikke lige huske, hvad for nogle af dem, den ikke kan få mere.
Så har jeg en Legacy der har X-scissor. Jeg mener, det er X-scissor, den ikke får mere, ellers er det Furrycutter, den ikke kan få mere. Ja. Det er Furrycutter, kan jeg se, fordi jeg har skrevet den her, har jeg skrevet Legacy Furrycutter. Så jeg har Furrycutter på nogle af mine pinsiers. Jeg har fire pinsiers liggende her, der man ikke kan få mere, fordi den har andre angreb. Så er der alle mine Magikarps, og dem gemmer jeg nogle del af. Også fordi jeg har nok candy til at lave en del, så Beskavedås lige pludselig bliver fantastisk igen. Den er god, men hvis den bliver endnu bedre til et eller andet, og den skal bruges specifikt til en Pokémon, så kan jeg lave et par flere Gavedås, så har jeg nogle shinies liggende, bare for sjov. Den ene anden hedder Toiletikarp, hvis I har set. Hvis jeg ser den video, hvor jeg får det, det er lidt morsomt. Ja, der ligger nogle gavedåse der. Jeg glemte helt at snakke om en lidt speciel Pokémon for mig. Jeg har en gammel Legacy Gavedåse her, med to angreb, den ikke kan få mere, Dragon Breath og Dragon Pulse. Og den er med i mit crew, det vil sige, hvis jeg går herover og siger min gymfight crew, så ligger den med i gruppen her, det vil sige, den tæller hele tiden op, hver gang jeg laver gym battles. Og det er faktisk den Pokémon, jeg har lige nu, der har flest battles won, når man sådan går ind i en kamp. Så hvis vi lige smider den på herover, så kan I se, at den er oppe på 4.300 eller andet, tror jeg det var, i Battles 1. Så den har været med til rigtig mange af mine kampe. Jeg bare lige for en sjov skyld, hvis I er interesseret i præcis, hvor mange Battles 1 jeg har lavet, så finder jeg den lige her indgang. Jeg har lavet 5.957 Battles 1. Så altså, ud af de 5.900, så har Gavedos været med til de 4.300, så det er rimelig vildt. Jeg lægger nogle Lapras, og jeg har også en dobbelt Legacy Lapras der. Og så hedder den Chaos, fordi jeg fangede faktisk lige præcis den her Lapras, imens jeg lavede en video, hvor jeg filmede noget fra de gode gamle dage, hvor vi var inde i bibliotekshaven, og der var rigtig mange mennesker, der rejste sig op og løb efter en Lapras. Det skal jeg også have lavet noget video med på et tidspunkt. Jeg har med flere Legacy Lapras. Der er to af dem, kan jeg se, fordi jeg har fanget nogle Lapras, også før de lavede angreb om. Jeg har Bardito. Jeg gemmer bare, fordi de er høj CP, hvis jeg skal bruge det til en sjov video på et tidspunkt. Jeg har en 91 Ditto. Jeg har noget Eevees, nogle Eevees liggende, og nogle af nu begynder jeg at gemme dem lidt til næste generation. Får vi en Eevee mere i generation 4? Jeg kan faktisk huske, er Leafeon generation 4, eller er det først generation 6, vi får den? Det kan jeg ikke huske. Jo, Leafeon, den kommer i generation 4, som en græsversion af Eevee, så det bliver også spændende her om ikke så længe igen. Der må snart begynde at ske noget i generation 4, gør ikke? Jeg har Bajoltians liggende, jeg ikke har nændet og slet, fordi jeg bruger dem aldrig. Jeg bruger Raikou i stedet for. Jeg har også en masse Vaporeons liggende, jeg er ikke rigtig at slette nu. Jeg har specielt den ene af dem, der hedder den First Vaporeon. Det var også en af de første Eevees, jeg fangede, jeg ser hernede fra den 14.7.16. Det er også den Pokémon, jeg har gemt længst. Hvis jeg går helt ned i bunden her, så står den der som den første Pokémon, jeg har fanget, men det er fordi, jeg har ryddet de andre op. Jeg startede den 12. tror jeg det var. Så jeg kunne lige gå ind og kigge engang. Det var ikke det, jeg skulle kigge. Her skal jeg kigge. Så står jeg startede den 12. Ikke? Den 12.7.16. Så har vi nogle Flareons. Den ene af dem har fået noget raid der sammen med Markus i øvrigt. Nogle Porygons. De bedste Porygons har jeg faktisk udviklet, tror jeg faktisk, allerede. Porygon får vist også en udvikling i generation 4. Porygon 2 bliver så Porygon Z. Er det generation 4, Jesper? For søren da, nu skal du begynde at passe på, at du sidder og snakker om. Porygon Z. På Google, hvad siger Porygon Z? Er det generation 4? Det var generation 4. Det var godt, jeg lige slog det op. Sådan så ikke, at vi er i tvivl om det længere. Omastars har jeg nogle liggende af. Jeg har nogle... hvad hedder den? For søren da, Jesper. Hvorfor kan du ikke huske, hvad den hedder? Kabutops hedder den. Der har en Legacy, den har også Furrycutter, som den ikke kan få mere. Et Pyrodactyls og en dato til, hvornår jeg fik den allersidste generation 1 Pokémon dernede. 20. maj 17. Det er snart et år siden. Jeg fik generation 1 complete, og jeg bare har manglet kun Aerodactyl i, jeg ved det ikke, 4 måneder, 5 måneder, sikkert længere tid. Så jeg næsten hele generation 1 fik jeg forholdsvis hurtigt, og så har jeg lige manglet Aerodactyl. Så har jeg et par Snorlax liggende, som jeg stadig mangler nogle lidt gode af. Jeg har en enkelt Snorlax liggende her med Body Slam, som man ikke kan få mere, som også er rigtig godt angreb. Jeg har nogle Articuno liggende, har et par Zapdos liggende, og et par Moltres liggende. Og så er der noget Dratini, og noget Shiny Dratini, og noget Shiny Dragonite, og nogle gode Dragonites. Og Puff skal lige have sit eget øjeblik en gang til, fordi den er glad for. Den er kommet helt op i toppen. Rogue One. Har jeg nogensinde snakket om det? Det tror jeg faktisk ikke. Det er, hvad hedder det? Det er en Dragonite. Jeg fangede i biografen, eller faktisk uden for biografen, imens jeg var inde, eller efter. Hold op, jeg brøler. Efter jeg var inde og se Rogue One i biografen, så var der simpelthen bare en Dragonite ved biografen. Det var fedt. Det var en Dragonite, det skulle jeg godt nok slås meget med. Du er ærgerlig, jeg ikke filmet, men det var også før jeg lavede YouTube. Det var også før jeg lavede YouTube. Jeg kastede 30 bolde på den, altså, og det gik
af pommerens der. Jeg løb tør for Ultra Balls, og på den aller sidste Great Ball, der fik jeg den. Hold op. Yes. Og så Mewtwo, selvfølgelig. Den her video har jeg set, og Mew, den video har jeg set i sidste uge. Så det var generation 1, og jeg så på tidspunktet før, lige før, da jeg skulle tjekke, om Leafeon var generation 4, at jeg har allerede siddet og snakket et kvarter. Så vi kiggede på min generation 1 Pokémoner, og vi kiggede på min Pokédex. Det var det, vi nåede i videoen her. Hvis I godt kan lide, at bare for sjov skyld sidde og kigge ned igennem Pokémonerne, så kan jeg også se her, at jeg har jo stadig generation 2 og 3. Der er knap så mange Pokémoner at snakke om, men jeg har stadig lidt at snakke om. Så hvis I godt kunne tænke, at vi gennemgår dem på et andet tidspunkt, hvor jeg ikke har været ude at spille lidt, så må I gerne lige skrive det ned i kommentarerne. Og så synes jeg, at vi slutter videoen af her. Så giv videoen her for noget... Ja, giv videoen her. Hvad skal vi give videoen? Vi skal give videoen en like for noget hygge og noget at sidde og slappe lidt af, hvad har jeg egentlig lavet i generation 1. Og vi ses i næste video.